Hej så søde patrons, og velkommen til den her mega spændende video, hvor jeg skal læse nogle af de her indpakkede bøger fra min fysiske TBR. Både I og min familie og mine venner og min kæreste har været med til at vælge, hvilke nogle bøger, der skal pakkes ind. Og jeg tænkte, at det er selvfølgelig mega oplagt, at vores eksklusive video i maj måned skal handle om de her bøger. Så jeg tænker, at det her det bliver en læseblog, hvor jeg trækker og læser nogle af de her bøger, måske 3 stykker eller sådan noget, nu må vi se. Det kommer også an på, hvor store og tykke de er, og om der er nogle af dem, jeg eventuelt ikke ender med at færdiggøre. Forhåbentlig trækker jeg noget mega godt og får nogle virkelig gode læseoplevelser. Og jeg aner jo ikke, det kan være, at jeg trækker en masse af jeres, det kan være, at jeg trækker en masse af de andres, nu må vi se. Men jeg har i hvert fald fundet mig sådan et spinning wheel her, hvor jeg har sat alle tallene ind fra 1 til 27. Der er 27 bøger pakket ind. Og det har jeg gjort, fordi så kan jeg sådan ligesom fjerne tallene undervejs, som de bliver trukket, og blive ved med at spænde det samme hjul. Og jeg tænker, at der er ikke nogen grund til at trække spændingen længere. Vi må i gang med at spænde og har fundet den første bog, som jeg skal pakke op, hvis jeg lige kan finde musen her. Okay, jeg er så spændt. Det er virkelig uhyggeligt, det her. Nu må vi se. Hvad står der? Nummer 16 eller 17? Nummer 17! Okay, virkelig spændende. Jeg finder bog nummer 17 her på og får den pakket ud. Okay, så bog nummer 17 er den første, der står hernede. Den ser ikke kæmpe stor ud. Det ligner en meget god en at starte med, men det kan jo også godt snyde. Personligt synes jeg, det kunne være ret fedt med en thriller, eller måske en romance. Også gerne en dark romance. Jeg aner ikke, hvad det her er. Det er virkelig, virkelig spændende. Men lad mig få den pakket ud. Nummer 17 her. Og jeg har selvfølgelig sat sindssygt meget tape på. Okay, det er sidste stykke tape. Jeg tænker, I får lov at se før mig. Okay, jeg har virkelig pakket det her bøger godt. Måske det her forsiden. Måske er det her forsiden. Oh my god. Okay, så vildt. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal synes. Jeg er bange og intrigued. Jeg har trukket Stephen Kings Misery, og jeg kan godt huske, hvem det er, der har anbefalet den her, eller i hvert fald valgt den til de indpakkede bøger. Men indeni, lad os lige se, der ligger en lille note, og der står: fordi jeg gerne vil bodyreade den med dig. Og det er fra Amanda fra Ordharmoni, som jo er en af jer også. Det er jo sådan, at Amanda er både en af mine patrons og en af mine veninder, så hun har faktisk fået lov til at vælge hele 4 bøger. Jeg har nemlig givet venner og familie og så videre lov til at vælge 3 bøger hver, og så har alle jer patrons fået lov at vælge 1. Så på den måde giver det meget god mening, at jeg trækker en af Amandas. Så må vi se, om Amanda er klar på, at vi skal bodyread den her nu. Altså, jeg ved ikke, om hun havde regnet med, at jeg skulle trække den her som den allerførste bog på måneden. Men det bliver simpelthen nu. Stephen Kings Misery, den går jeg i gang med i dag. Jeg håber virkelig, den er spændende. Jeg har aldrig læst noget Stephen King før. Han er jo en klassiker i sig selv. Christoffer fra Litteraturchok har læst virkelig meget Stephen King og elsker Stephen King, og han har selv anbefalet netop den her til sådan nogen som Amanda og jeg, der ikke er så velbevandret i Stephen King-bøger eller gyser, og anbefalede den, fordi at vi sådan godt kan lide thrillers, og det der står, det er bare thrilling suspense, så altså jeg håber, at den er virkelig thrilling, og jeg håber, at den er fast-paced og sådan nem at komme igennem og nem at forstå. Mega fedt, lad os komme i gang med den her. Okay, så lige en læseupdate herfra. Jeg har jo været i gang med at læse i Misery, og i de klip, som jeg lige har set, der startede jeg faktisk med at læse basically halvdelen af bogen, nærmest i træk. Jeg har efterhånden læst en hel del thrillers, og jeg vil sige, at den her, det er en af de vildeste fra start. Som regel så starter psykologiske thrillers ud med, at man godt sådan kan mærke, der er et eller andet, der er lidt galt, man kan vide, hvad det er, der er egentlig ikke ægte noget, men man kan ligesom mærke, at der skal ske et eller andet. I den her, der sker det bare sådan off the bat, lige med det samme, og den er bare fyldt med plot, og der er virkelig mange klamme scener, og virkelig sådan, altså den er bare sådan, virkelig vemmelig. Så jeg har både været intrigued, og jeg har også kedet mig en lille smule, fordi der måske sådan er lidt for meget af, at der bare skal ske ulækre ting hele tiden, og ikke sådan ægte ske noget. Jeg har også været ekstremt vemmet, og bare sådan, altså faktisk så læste jeg på et tidspunkt i den, hvor jeg bare måtte være sådan,
Det kan jeg faktisk slet ikke lige overskue, og jeg er altså ikke sart normal. Og jeg sagde sådan til min kæreste, sådan, prøv lige at høre her, og begyndte at læse nogle ting op for ham, og det var bare, det er helt crazy. Så nåede jeg til del 3 omkring side 249, startede del 3, og der var jeg sådan ret usikker på, om jeg faktisk overhovedet ville læse videre, og så lod jeg den lige ligge i nogle dage, og så samlede den op igen og læste faktisk videre i den, og endte med at læse ikke ret meget videre, 19 sider videre, og jeg startede egentlig med at læse videre, fordi jeg tænkte, at selvom jeg godt kan mærke, at den her bog ikke sådan rigtig er for mig, så er jeg alligevel nysgerrig på, hvad den slutter med. Men de 19 sider, jeg så fik læst, de var simpelthen bare så kedelige. Altså jeg ved ikke, der er også sådan noget med, at han er i gang med at skrive en bog her, og vi får også sådan kapitler fra den bog, han skriver, og de dele siger mig ingenting. Så jeg tror faktisk i løbet af de 19 sider nåede jeg frem til, at jeg ikke længere var så nysgerrig på, hvad der skulle ske for ham, eller hvordan bogen ville ende. Så jeg tror måske bare, at mig og Misery, vi ikke rigtig er det rette match, og jeg har jo egentlig læst virkelig meget af den. Jeg er på side 268, og i virkeligheden mangler jeg ikke ret meget, men jeg har besluttet for at DNF den. Altså, jeg bliver ikke færdig med den her. Jeg kan mærke, at vi viber ikke, og som I kan se, så er der jo mega mange skønne bøger, der står klar her. Og så tænker jeg, så vil jeg egentlig hellere bare lade den her ligge der, og så få trukket mig en ny, og forhåbentlig finde en bedre læseoplevelse med den næste. Derfor har jeg endnu en gang fundet den her Wheel of Names, eller Wheel of Numbers, skal vi kalde den, og jeg fjernede 17 sidste gang, som var den, vi trak første gang. Så jeg tænker, at vi skal have klikket igen og fundet et nyt tal. Lad os se, hvad den lander på, og igen, det her det er så spændende, det kan vitterligt være alt mellem himmel og jord. Okay. Bliver det 21? Bliver det 22? Nummer 22. Okay, mega spændende. Lad os se, hvad det er. Okay, så nummer 22 står hernede og er sådan en lidt høj, meget, meget tynd bog. Lige nu, mens jeg filmer det her klip, der er jeg faktisk i gang med maj måneds læseweekend. Det er første dag i den her sådan forlængede læseweekend, så det er fredag. Og jeg har sådan lidt lavet en TBR til weekenden, men grund til, at jeg også trækker den her nu, det er fordi, jeg tænkte, det kan jo være, at jeg trækker noget, som kunne være nice at læse her til læseweekenden. Lad os se. Okay, den er sådan lidt tung faktisk. Jeg ved slet ikke, hvad det her er. Jeg føler ikke, at den minder om nogen af de bøger, jeg har eller har pakket ind. Men lad os få den pakket ud lige så stille. Okay, nu er den løbet, så det er lidt spændende. I får igen lov til at se bogen lidt før mig. Så kan jeg ligesom mærke, om jeg kan mærke, hvad det er. Lige nu kan jeg i hvert fald ikke. Måske en dansk bog, det kunne det godt. Måske var. Okay, det er en dansk bog. Mega nice. Det er bare en chance af Elle Kennedy og Serena Bowen. Jeg ville ikke have overhovedet tænkt, at den ville se så tynd ud faktisk, så jeg er virkelig overrasket. Men den er ikke ret lang og bliver nok ret hurtig at læse, men lad os lige se noten, der ligger inde i. Så det her, det er min veninde Marie, der har valgt den her bog, og jeg har faktisk ikke læst noten før, fordi hun er en af dem, der har fået lov til sådan rent fysisk at komme og tage bøger ned fra hylderne, og selv har skrevet sine noter, så lad os se, hvad hun har skrevet. Så der står her: fordi Elle Kennedy er en af dine yndlingsforfattere, og fordi du introducerede mig til hende og ishockey-universet. Husker tydeligt, at jeg læste og lyttede Off-Campus-serien i lejligheden på Funk Thomsensgade. Og det er fordi, at Marie, min veninde, er også min tidligere roomie, så vi boede sammen. Faktisk lige da vi flyttede hjemmefra, vi gik i gymnasiet sammen og kendte hinanden for evigt. Og dengang, der var de eneste romance-bøger, jeg basically havde læst, var nærmest Off-Campus-serien. Det var sådan, inden jeg rigtig begyndte at læse. Og jeg fik så også Marie til at læse Off-Campus-serien, og hun elskede dem også. Så det er selvfølgelig mega oplagt, at hun tænkte, jeg skal læse noget mere Elle Kennedy. Og jeg er ret sikker på, at det her også er noget ishockey, men måske sådan lidt mere adult. Der står noget med en gæsteliste til et bryllup, der består af landets største hockeystjerner, så jeg tænker, det lyder som om, at det er hockey, men måske er en lidt ældre aldersgruppe, altså på den anden side af college. Så det er mega spændende, den vil jeg glæde mig så meget til, og altså den her, der vil jeg godt næsten garantere, at det her kan ikke blive DNF. Og det passer mig ret godt, fordi jeg ved ikke lige, hvad der foregår med de her læsevlogs for tiden, at alle mine DNFs, de popper ind i dem. Men måske jeg skal læse den her i læseweekend. Nu må vi se, om det kommer til at være den her, jeg er i humør til. Jeg skal i hvert fald have læst den snart.
jeg færdiggjort Bare en chance af Elle Kennedy og Serena Bowen. Mega hurtigt læst bog. Jeg har faktisk lyttet det meste, og jeg synes, at lydbogen var sådan rimelig god. Især den kvindelige oplæser kunne jeg virkelig godt lide. Den mandlige læste desværre sådan noget hurtigere op end den kvindelige, så det var faktisk lidt svært at finde sådan helt et tempo, der passede godt til dem begge to. Det er virkelig noget, jeg sådan går meget op i ved lydbøger, at når der er flere indlæsere, hvilket jeg elsker, når der er, at de ligesom matcher i hastighed og volumen, og sådan, hvordan de sådan udtaler ordene og sådan nogle ting. Den del manglede en lille smule, men som sagt, den kvindelige oplæser, som er hende, der læser det meste af bogen højt, hun var i hvert fald virkelig god. Bogen, vil jeg sige, var sådan lidt ligegyldig desværre. Der var ikke sådan noget i bogen, jeg ikke kunne lide, men der var heller ikke sådan noget, jeg virkelig godt kunne lide. Hvis der skulle være noget, jeg virkelig godt kunne lide, så skulle det være den kvindelige hovedperson Jesses forhold til sådan at skulle tage stilling til sit eget liv, sin egen fremtid, karrierevej. Hun starter på sygeplejerskestudiet, og det er ret fedt at sådan høre om hendes sådan tanker omkring det, og hun går igennem en hel masse sådan lidt identitetskriseagtige ting, og heldigvis bliver hun grebet helt vildt godt af menneskene omkring hende, og blandt andet den mandlige hovedkarakter Blake. Men udover det, så var der ikke så meget, der talt op. Jeg synes også, den var meget spicy, meget hurtigt, og det endte med, at jeg gav den 2,75 stjerner. Men det vil også sige, at vi er klar til, at jeg skal have fundet bog nummer 3 her fra vognen, som jeg skal have pakket op og læst. Og lige mens jeg filmer det her, er det faktisk læseweekend hos Ordharmonis Patreons, og der er vi i gang med det, der hedder TBR-tårnet, som er hendes sådan selvudviklede TBR-spil. Jeg er landet på et felt, hvor der står, at en ven skal vælge min næste bog. Og så tænkte jeg, kan jeg kombinere det med det her? Det kan jeg 100%. I stedet for at randomize numrene, så tænker jeg, at det jeg kan gøre, det er, at jeg kan spørge min kæreste, om ikke han vil vælge et nummer til mig. Og han ved jo ikke, hvad der er i hver bogpakke. Det er jo ham, der har valgt nogle af bøgerne, så han håber sikkert på, at han trækker en af sine egne. Men det er ikke til at se ud fra det her heldigvis. Så tænker jeg, at jeg kalder på Kasper og får ham til at sige et tal, og så får vi den pakket op. Kasper! Vil du vælge et tal? Mellem 1 og 27? 14? Jeg var så sikker på, at du ville sige 12 eller 13, og derfor du siger 14. Okay, nummer 14. Det er spændende. Den står her på nederste række. Nu må vi se, om jeg lige kan sådan få den snydt ud her. Sådan her går det vist. Så det er helt sikkert en af de sådan lidt større bøger, men ikke sådan kæmpe. Har du kigget på bøgerne og været sådan, den der, den ligner noget, I gerne vil have? Nej, du har ikke snit. Det var fordi, det er min fødselsdag. Nå, det var sødt. Jeg troede, det var fordi, det kom lige efter 13. Nå. 13, det er Kaspers lykketal, eller yndlingstal, I don't know. Er du ikke spændt på, hvad jeg åbner? Jo, for helvede. Så, nu er alt tapen af. En thriller, Jomfruerne af Alex Michaelides. Det er ham, der også har skrevet Den tavse patient, som din far også har læst. Som du har ikke læst den, vel? Men du vil godt læse den. Han har også skrevet den her. Jeg tror, det er sådan lidt dark academia thriller. Mega spændende. Nå, lad mig se, hvem der har skrevet en seddel til den. Det er Line, som er en af mine søde patrons. Og det, hun har skrevet, det er, jeg har selv bogen på min TBR, men jeg vil rigtig gerne høre din mening. Og så har hun sendt nogle mega søde emojis. Og jeg tænker, at det her er så nice et valg. De sidste par bøger, jeg har læst, har været romances, som I kan se her, og lidt fantasy. Det er faktisk ved at være noget tid siden, at jeg læste min sidste thriller, så det passer helt vildt godt. Jeg ved også, at der faktisk er ret mange thrillers i stakken her, så det giver god mening, at Kasper han trak en af dem. Men lad os komme i gang med den. Lad os få læst Jomfruerne. Det er virkelig spændende. Jeg synes faktisk, det er meget nice også, at den er på dansk. Jeg tænker, at den bliver meget sådan nem og hurtig forhåbentlig. Den tavse patient kunne jeg i hvert fald virkelig godt lide. Jeg gav den 4,5, mener jeg. Så, altså, og det er jo sådan en af de mest sådan klassiske, elskede psykologiske thrillers derude. Den her føler jeg er lidt mere sådan niche-agtig, fordi den nemlig er sådan et dark academia. Jeg tror, der er noget med noget græsk mytologi, antikken-agtige vibes, men nu må vi se, jeg går ret blind til den.
fik jeg læst den her tredje bog færdig, anbefalingen fra Line, eller valget Line, hun gjorde. Jomfruen af Alex Michaelides. Jeg har jo tidligere læst Den tavse patient af samme forfatter, og jeg synes virkelig godt, at jeg kan mærke, at det er samme forfatter. Han beskæftiger sig virkelig meget sådan med den menneskelige psykologi. Jeg tænkte, det var sådan en dark academia thriller, og det er det også. Altså, vi er på et college, eller sådan universitet i England, og der bliver talt en del om sådan græske myter, græsk mytologi osv., men i virkeligheden, så det der fylder allermest, er psykologi, fuldstændig som i Den tavse patient. Altså, vi følger en psykoterapeut måske. Ja, hun er gruppeterapeut, og selve den her idé omkring sådan gruppeterapi er helt sikkert et stort tema i den her også. Den beskæftiger sig virkelig også meget med sådan kvinder og deres sådan forhold til mænd, og i virkeligheden sådan lidt Freud-agtig tilgang. Den handler også rigtig meget om sådan noget med unge kvinders forhold til deres far og senere til andre mænd, og hvordan de forhold sådan kan spejle sig i hinanden. Og jeg synes jo, psykologi er mega spændende. Jeg har tidligere læst psykologi i en periode på universitetet, og jeg synes faktisk, at det er en virkelig fed måde at sådan gå til en thriller på. Plottet og sådan alle dens twists var spændende, men ikke det mest spændende, jeg har læst. Og sådan selve den her sådan murder mystery del fylder virkelig meget i bogen, og murder mysteries i sig selv er ikke noget, der sådan interesserer mig super meget. Så jeg tror med det plot, den ligesom har, kunne den ikke sådan fange mig 100%, men taget i betragtning, at det rigtig meget er et murder mystery, så synes jeg faktisk, at den klarer det virkelig godt hos mig. Så hvis man godt kan lide murder mysteries, kunne jeg forestille mig, at man synes, den her var virkelig nice. Altså hvis både murder mysteries og den her sådan psykologiske tilgang lyder sådan intriguing for dig, så 100% prøv at læse den her. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvor jeg sådan lander ratingsmæssigt. Jeg tænker, at det bliver sådan noget et sted i 3'erne. Altså under 4, men over 3. Måske sådan 3,5-ish. Men alt i alt virkelig fin læseoplevelse. Jeg er virkelig glad for at have læst den, og jeg er så glad for, at Line valgte den, for jeg kunne godt lidt have været nervøs for, at den her, det var sådan en, der kunne være kommet til at vente rigtig lang tid, også fordi jeg bare har mega mange thrillers på hylderne. Så mega fedt, kæmpe anbefaling. Det vil også sige, at nu har jeg læst de første 3 bøger fra de indpakkede bøger. Jeg læste Misery af Stephen King, som jeg desværre DNF'ede et godt stykke inden. Så læste jeg Bare en chance af Elle Kennedy og Serena Bowen. Fint nok, ikke sådan noget særligt, ikke kæmpe anbefaling. Og så Jomfruerne, heller ikke sådan noget helt særligt, men igen faktisk altså en bog, som jeg tror alligevel kommer til sådan at sidde fast i min hukommelse. Så ud af de her 3 bøger vil jeg sige, jeg vil ikke anbefale Misery. Bare en chance kunne være sådan en hurtig lydbog, hvis man bare lige vil have et eller andet ind, der ikke sådan er det helt store. Jomfruerne vil faktisk sådan ikke anbefale, hvis man synes, at den lyder spændende. Og det her, det bliver ikke de sidste af de indpakkede bøger, jeg skal læse, men det bliver de sidste bøger for den her video. Jeg har faktisk allerede trukket bog nummer 4, og jeg har den til at stå klar, men det kommer til at være i en TikTok-video, at jeg læser den. Og så tænker jeg, at hvis jeg sådan overgår og har tid, så kunne jeg godt finde på at lave en lille læsevlog mere her til Patreon, eksklusivt til Fated Mates, som kunne komme op måske i starten af juni eller sådan noget. Fordi jeg tænker, at den eksklusive video for juni skal 100% være noget andet, men så kunne det lige være sådan en lille ekstra treat til alle jer, der er Fated Mates, hvilket vitterligt er næsten alle. Men det tænker jeg kunne være lidt hyggeligt, så det håber jeg løber ikke noget, men jeg håber, at jeg når det, og så håber jeg, at I har nyt at følge med i den her video. Det virker til, at I godt kan lide læsevlogs, så det skal vi helt sikkert have noget mere af, de her eksklusive videoer. Nogle gange skal vi nok også noget andet, men helt sikkert læsevlogs kommer til at fylde en hel del. Hvis jeg har gode idéer til koncepter til læsevlogs, eller også idéer til andre typer eksklusive videoer, I kunne tænke jer at se, så byd endelig ind i kommentarfeltet, eller alle mulige andre steder, hvor jeg ser det. Jeg elsker at lave alt det her eksklusive indhold, og det er jo bare endnu federe, hvis det er noget, som I sådan ægte gerne vil se. Men foreløbig 1000 tak til Amanda, Omri og Line for at få sat hele det her koncept i gang, og nu glæder jeg mig bare til at få det videre i den næste bog, jeg har trukket. Jeg elsker det her. Altså jeg tænker, det burde faktisk være et koncept hver gang jeg har fødselsdagsmåned. Det kunne man sagtens. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Vi ses i alt andet. Discord, Patreon, eksklusive videoer og det hele.